Og det er jo lige præcis der fælden ligger i det stykke der. Hej, jeg hedder Thor, og jeg vil gerne lige vise jer rundt på skolen. Det her er forgangen. Vi går videre. Og så er vi nået til vores område. Ja. Lille tog. Hvor alt det sjove sker. Yes. Frakkerne. Ja, dem skal vi endelig ikke glemme. Jeg har en dejlig kort knærække. Skokasser til vores sko. Der er nogen, som ikke kan finde ud af. Yes. Den virker ikke. Hvad kan man sige? Så, det kan bordet heller ikke. og hvordan det her bord er gået i stykker, har jeg ingen anelse om, men der mangler et ben. Her er Sofia over. Yes. Hvad skal man gøre det? Yes. Nå, hvordan går det, Sofia? Får du skrevet til dem? Ja. Er det dejligt, hva'? Hvis han skal til Island. Jo. Så glæder jeg også til, at de kommer her, hva'? Ja. Yes. Ja, det er godt. Det er dejligt. Og så skal vi huske trapetonen. Og så har vi trapez. Der har vi den trælse. Som Men stadig også skolelærer. Som hvad? Ja. Men det snakker vi ikke om her. Som hvad? Og så tager vi så ind i vores klasse, hvor vi er i gang med at skrive til jer lige nu. Her er de fede folk. Prøv at se billederne. Alex. Thor var lidt hurtigt at få et kys ind. 5 minutter eller 6 sekunder. Det slår sig om, hun er faktisk lidt sød. Yes. Jesper Besper. Og nu har vi så en hel del billeder af Jesper, hvilket han har prøvet at undgå. Lasse? Fuck af. Han skal så ikke. Nej. Og hvem det så er jeg? De andre i et eller andet underligt noget. Det er André. Yes. Det er godt. Fedt nok. Fedt, det så. Yes. Okay. Så har vi Lasse, klassens mest irriterende. Og han skal heldigvis ikke med til Island. Så har vi ham her. Tak. Den mest tøse i klassen. Det er Kasper. Hold nu kæft. Det er Kasper. Hvem er Kasper? Han er bare på stolen. Han skal desværre med til Island. Hold nu kæft. Jeg ved ikke, chatter du mener du nu? Nej. Nå. Jeg stener. Ja. Lad os gå videre til toiletterne. Ja, det var så toiletterne.